skrevet, tækket og bedt, for at disse to legender vil være jeres værter. Og nu har de allernådigst indviet i at være jeres værter til MGP 2017 på Nørre Gymnasium. Ja, jeg lader bare med jer. I får fucking husum. Det rimer lidt på lokum. Ja, nå, her er jeres værter. Hello. Hi. I'm Sarah from 1A. Og jeg er Maren fra 2. And we are your MGP hosts. Woo. So MGP is the 24th of March. Det er klokken 15:35. Right after school. Og I har bare været der. Yes, sign up today on Facebook. I skal jo vinde, skal I ikke? You need to win. Det gør I. Vi ses. See you.